Allora, Sådan. We in this. Vi er absolut in this. Det har jeg ventet længe på, det her. Det har du også. Hvad synes du om battle passet? Jeg tror jeg er fint nok. Sådan. Altså det bliver lidt spændende at se, når der kommer nye styles og sådan noget. Men, Ja, det er lidt spændende, hvad man skal vælge. ja. Man kan man se, er der sådan et sted, hvor man kan se, hvad man kan vælge imellem? Altså, inden under Battle Passen, når du går over de forskellige skins, så kan du se de to forskellige styles der. Vel godt. Du går ind på et skin, og ser ham der, den første der. Så er der sådan, så er der Shadow og Ghost. Og så kan du... sådan... op på skærmen. Nå, men mig der er sådan, så står der View Choice Shadow og View Choice Ghost. Så er bag ham. Okay, vi starter ved hende der, ikke? Hende er der ikke noget ved. Det er der da også. Der står der også der i til hende. Ja, det er okay. Hende er der. Ja, der skal du op ud i Battle Pass lobbyen. Og så op til den, der hedder Upgrade Vault. Og så sådan hver uge, der kommer der nogle challenges til hende, som man så kan unlock. Ja, så... altså, det er ud. Ja, så hvis du klarer en challenge, som hedder et eller andet med AR damage, tror jeg, en eller anden stil, så kan du vælge mellem hendes hår i dag. Og så kommer der noget nyt næste uge. Aha, okay, så skal der kraftigt med customizes du. Ja, lige nu der ligner det rigtig, rigtig meget default skin. Okay, så er der 4 forskellige styles til hår. Ja. Og så kommer der sådan lidt forskellige hver uge. 16 forskellige styles til t-shirts. Yes. Du tager ham der... Shadow og Ghost. Ja, ja, præcis. New choice. No. Så du får kun en af dem. Ej, hvor er de begge to rigtig elendige. Ja, men det er det så ved de alle sammen. Altså, er de grimme begge to. Den sorte synes jeg stadig, at han ser mere løjt ud der, end den anden. Men så er det så med dem alle sammen, at der kan du så vælge, og så er du vist stok ved den. Altså, du kan ikke få den anden bagefter. De er jo grimme alle sammen. Ja. Okay, katten er ret fed sort. Jeg kan også godt lide den i hvid, faktisk. Men den vil jeg gerne have haft i begge to. Men de andre, ej, dem er sådan lidt... det er horribelt skin, jo. Hvor kan man se ens challenges nu? Det er en lidt... ja. Det er på sådan en kort. Der er ikke noget, party assist mere, åbenbart. Satan. Du gør alting selv. Ja, så gør jeg alting selv. Hvad er det for noget? Den er virkelig... ja, det er den dårligste menu nogensinde til at holde styr på, hvordan ja, man skal... ja, den er virkelig forvirrende, den der challenge table. Jeg forstår den ikke. Jo, jeg gør, men altså, den er meget uoverskuelig. Det er bare med støvler på. Ja. Hvad er jeres skins? Er det ikke for ballpassen? Nej, det er styles. Til som jeg fik i går. Haha! Wow, lå du level 100? Så er det i 4 timer, så har missionerne. Så kan du købe en stor pakke, eller så skulle du sidde lidt længere. Og det er mine sokker, det ligner, det er sådan ketchup og sennep. Det er vi enige om, det er stress, der ikke er gule snørbånd på den anden? Ja, det er lidt det er mærkeligt. Det var vist det første, jeg lagde mærke til. Det er sparet væk. 3, 2, 1, nu! Go! Jeg kan se nogle spørgsmålstegn. Der er 4 ting med spørgsmålstegn. 5 ting med spørgsmålstegn, ja. Y, show all. Men er bussen ikke også meget kort? Ja, vi skal der. Jo. Det er også sparet væk. Okay, vi skal derind. Okay. Der er en mand. Hvad så mate? Det er en vagt. Han fik våben. Hvem snakker til mig? Der er en, der fik det våben. Hvem siger? Jeg er nået. Ja. Og sådan en og sådan. Hele gennem. Det er fordi... okay. Gå ind i din settings, og så fjern voice chat eller sådan noget, sikkert. Eller dialogue eller et eller andet. What the fuck? Spækker jeg også en skull ranger? Jeg er ude i lobbyen. Nå, er I ude i lobbyen? Jamen jeg jojnede ud, fordi de snakkede til mig. Der var en blå suppress gar. Se en XP coin. Den er måske worth. Den er måske worth at tage nu. Åh, så stupid køn. Snakker stadigvæk. Fuck det højt. Jeg kan ikke høre en skid. En skak. Wait. Jeg vandt en skak. Jeg kører musik, ja. Er du ude? Oh my god, du står så dum. Du har en hjern. Nej, prøv at høre. Jeg lander, så er der sådan en eller anden bot, der bare går helt op og så skyder han mig. Og så står han bare og råber af mig. Så du død til en bot? Oh my god.
jeg lyder til en anden computer-ting, fordi jeg ikke har noget våben, og jeg prøver... Hvad skal vi reload den her? Hvad er det for noget? Oh my god. Fimse, er du nu gået i lobby? Altså. Fimse, få dig en hjerne. Ja. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad problemet er. Hvad? Du er muted til det der. Nej. Okay, så prøv at lande dig inde med de her nu, de dialoge noget der. Så her du skulle fucking mute der, mand. Jamen, jeg troede, det var voice chat, og så fjerner jeg voice chat. Oh my god, du er så fucking stupid. Der er også, jeg har set listen, der er andre våben, der er tilbage, men jeg ved ikke, om jeg vil spoil, hvis der du kan se. Er det en sådan en, man kan get in this med? Sådan en sniper? Sådan... Vil du have hele listen? Hele listen? Ja, det vil jeg godt. Grappler med infinity charges. Ja. Heavy sniper. Ja. Boombow. Ja. Minigun. Ja. Drumgun. I guld, har jeg læst. Nå, okay, du har læst det. Ej, jeg har ikke læst. Det så jeg. Jeg så der nogle PC-spillere, der skrev, at de ville til at spille med controller nu. Fordi aim assist plus en guld drumgun, det lyder forfærdeligt. Men ellers har jeg ikke set den sådan in-game, eller se billeder af den. Og så er de Wall of Traps, har jeg hørt. Ja, det er lidt irriterende. Jeg har ikke hørt noget som helst, fordi musik her sammen med... Ja. Han har en god pump der. Okay. Hvad er i dagen her? Okay. Der er en for mig. Ja, det er også. Kunne du lade være? Tak. And at arms. Giv mig noget healing. Thank you. Jeg kan ikke høre noget. Ja, der var flere. Jeg kan ikke høre noget på musikken. Kan man skrue ned for det? Hvem er kommet, folk? Og så kom der en tredje mand, jeg ikke har hørt på grund af musikken. Wait a minute! Wait! Jeg skal klikke der! Hvorfor skyder de ikke på... What? Okay! What? Hvis jeg ikke det... Okay! Okay! Ja, det er faktisk... Det var man ikke i vandet. Nej. Nej, du kan svømme jo. Okay. Altså... Oh my god. Man plejede at dø, lad være. Men døde i alle de andre sæsoner i vandet. Der er katte! Hvorfor er der katte? Og fuck, der er meget liv! What, der er meget liv! Ja, du er dum. Nu er tæt på, hvertfald. Hvad er det her? Jeg fik et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg fik en eller anden guld mythic pew pew rifle. Pew pew? Det hedder den, tror jeg. Gør den ikke pew pew? Jo, pew pew rifle. Der er en efter mig. Lad mig være! Nej, jeg havde ikke noget HP. Han var siddet og campet bag en dør. Få dig et liv. Så kan han lige være loot. Okay. Det er jo voldsomt, det der. What? Wait, what? Hvad fanden? Oj, oj, oj. Wait. Jeg vil gerne tilbage, drenge. Er mit kort, det ryger om 10 sekunder? Jeg kan ikke komme tilbage. Nej. Nej. Er et hold af døgnet, tror jeg? Nej, det er to hul af jorden. Oh. Dobbelt op på hul. Den der kan man ikke komme ned i. Oh, pas på, der er boys dernede, der er klar til at stå. Nå, okay. Is skide godt. Jeg har også ziplines hernede. Wait, hvad er det her for noget? Jeg stjal noget. Wait, hvad er det her? Lægge... Nå, jeg... Der er boys nede, jeg stjal deres kort, så jeg kan scanne mig selv, tror jeg. No. I think so. Der sidder en nede på trappen. Jeg vil skudte igennem vinduet. Kan de... Botte de wallhacker. Det er ikke så rigtigt. Der er en minigun! Minigun. Ikke. No. Skal ikke scanne mig selv? Nej, det kan jeg ikke få det til at virke. Ved du hvad, jeg er åben. Nej, man skal have et kigger for at åbne vaulten. Jeg har en her. Nu lægger jeg ham her oven på kassen. Lad mig gøre noget ved ham. Han ligger herinde. Okay, jeg har den nu. Hvad så? Man bruger ham her til at scanne dem med. Prøv at se her, prøv at komme her. Nej, han er død, nej! Grotto keycard, det fik jeg åbenbart ikke. For helvede, der er kunder! Jeg fik noget andet keycard åbenbart, jeg ved ikke, hvad fanden forskellen er. Lidt lå det bare på jorden, eller hvad? Ja, det lå, hvor der er en, der er død. Det ved, hvor der er en, der droppede det. Ui! Og så er der bare XP. Dips! Wow, okay, bare joink alt. Ja, tog vimsen, eller hvad? Ja, guldskar. Decoy. Du må gerne få den, så ikke. Oh shit! Wait, what? Hvad sådan er det en klon af kunde? Ui! Hvor decoys, eller hvor mange er der af dem? Der er tre.
godt wasted. Jamen, jeg skulle lige teste. Jamen, jeg går ud fra, at de bare følger med. Kom, dreng! Nej, okay. Okay. Hvorfor er de bare... Nej! Ja. Tjum. Oh. Decoy! Wait, what? Hey, jeg har faktisk lagt mærke til, mit rap, det der ændrer sig. Hvad er det her for noget? Plejer det ikke... Sakke, det her plejer det ikke være blot. Jo, men er det ikke bare, når du danser? Nej, men hvad? Kan rap? Nå, det kan jeg. Ej, nå. Har du set det her, Saki? Har du set det her? Har du set? Er du klar? Er du klar? Er du klar? Er du klar? Nej, jeg kan kun holde tre. Altså. Nå. Okay. Så jeg... Grib! Nej. Sådan. Oh! Hvad er 7-7 der? Hvordan gør du det? Man højreklikker. Så kan du kaste. Nå. Hvad kaster du? Og så venstreklik. Yeet! Man kan kaste med skjold og bandage og sådan noget. Jeg ved ikke, om man kan med medkits også. Det går godt. What the fuck? Bandager. Kast. Ja, nu står kast. Der kun på med at kaste med to ting. Jeg har klaret det. Easy clap. Wow. Hvor kommer det der ikke engang frem? Han er laser. Nej, okay. Jeg glemmer lige om lidt en minigun skade. Wow, okay. Snipe. Ah, det var svært, den der. Ja. Ah. Det er et hus på en klippe. Ja. Lion King. Ej, lad os lige lege Løvenes Kong. Kaster min tid på den der. Ja, ja. Og det er en hej. Hva? Det er en hej. Klippen. Klippen er formet som en hej. What? Who you gonna call? Bimse. Se mig. What? Man kan endda skinne herinde i. Oh. What? Axe. Jeg vil have en ny skin. Jeg vil lukke mig ind. Nej. Hvorfor? Disguise. Fuck off. Pønne, fuck off. Ja. Da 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 da. Holy shit, Ninja. Jeg redder dig lige, hvem til det her. Nej, det er løgn. For helvede. Var det en pistol, du nakker dig? Nej. Jamen altså, du dør til alt AI i dag, Bimse. Ej, er du ikke død til en body igen, vel? Han døde til den der laserstråle der. Jeg har keycardet, jeg vil bare have den. Den har jeg da også, men altså, stille og roligt, du. En død. Han er ja. Grøbler. Mig og Bimse, vi er lige på vej. Jeg skal lige, med vi er lige ved at røve en bank her. Go. Jeg tager lige med, du. Virkelig dit aftrollen, ikke? Det var meget XP, man fik ud af den der. Vent, jeg kunne et eller andet. What? Så jeg kan bare wow, så jeg kan bare min box. Fuck you. Vil du ikke have den tilbage? Ja. Jeg tog den for kunden. Her, Vim. Du kan få en mere. Værsgo. Nej. Nå, men er det et item? De stacker i 5, ligesom sådan en mand, og så recharger de. Nå, lol. Det er den nye form for Skybase, det. Kan man skrive den ud efter så? Wow, okay, det var en sjov. Nej, han ramte 71. Hvorfor dør han ikke? Oh my god. Han får en shotgun, ham der. Selvfølgelig får han en shotgun. Jeg så egentlig død. Ja, hvorfor har han fået en shotgun, ham der også? Jeg får en pistol. Holy shit, de er clueless. Ah, det er dumt. Det er Bimse også. Ah, det er dumt. Jamen, jeg ved ikke, hvor nogen er. Jeg er noget en rejse, du er ude på, Bimse. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Han så racer! Han så racer! Og min flue virker bare ikke. Og det er en... Okay, det er en bot. Ja, yeah, det... Ja. Yeah. Wait, kan man så sætte den på ham? Ja. Yeah. Shake. Jamen, det er lige mig. Vi skal bare have på. Jeg har fået kortet. Det er dem der... Okay, det er de der agents, der man kan møde. Det er dem, der dropper... De der til Walden. Okay, boom, boom. Skader kun 75 nu. Kun, man. Stadig en del. Der er en af dem på mig. Har en shotgun. Ja, der er flere endnu. Der er to andre. Lige se om de har noget healing dem her. Nope.
kalkuleret. Og der er flere. Fuck. Så er det ikke helt kalkuleret i løbet. Det er ham der. Her der var hende der. Hvem var det af dem? Jeg ved ikke. Der var en eller anden agent, og hun droppede Boone og et keycard til Walden. Og så er det sikkert en af de andre steder, der er en, der har en grappler. Den der, hvor katten var. Katten derude på jagten. Der fik der nok jeg en kat, og fik den der AK-tingling. Walden er hernede, Vince. Okay, jeg har et corner. Okay. Jeg har et medkit, der ved. Han er low. Nok. Og se en flamer. Kom om. Og se en oppe. To nede bag, to nede bag. Nok en mere oppe. To nede, de den ene er virkelig low. Nok. Fed. Nu er vi der med til at finde ud af, hvordan det fungerer. Ja, lige lidt. Man lærer noget nyt hele tiden. Kæft båden, den rocker, når du danser den. Nå, der troede du nok, du kunne demonetize mig, hva'? Jeg længere bare faktisk udlægge min kanal. Så er godt, det er muted, det lort der. Jeg har fundet Brutus. Nej, det var ikke Brutus. Oh. Snak ham. Det var ikke ham. Men han havde bare en minigun, så troede det var ham. Det var det ikke. Mate! Oha. Three ball mates. Oh, gangen. Jeg mener det. Jeg tror, jeg blev laser på 1 sekund. Det gik rigtig hurtigt herfra. Og oh, der er en ham. Ah. Hallo. Ah, det er han ikke. Jeg ramte ham to gange. Ja. Nå, vi ramte ham også 2 gange 25. Hvid. Nå, fuck, der er en her. Prøv lige at man går i stå. Lige chill out. Hallo. Åh, det var en. Okay, jeg skaller ham ikke så meget, som jeg regner med. Hej. Jo. Get out in Selovi. Ja. Hvem sendte død til en bot, sådan cirka 3-4 gange? Det er lidt spændende. Jeg tror, jeg er død til AI, men jeg er død til... Ja, til en normal spiller. Ej, han hopper ud. Nokket. Så er der bare... Jeg kan også se dem her, Jesper. Er du klar? Ja. Jeg vil sige... Og ellers, det er også en challenge. Wait. Er det... Hvem kunne? Er det forkert af hver side? Hvad? Hvad sat den containerblok? Lol. Så skulle du lige spille smart og sådan noget, sagde jeg, så failer du bare... Oj! Base game. Hvad er der? Der er forskellige skins til det også. Det er jo de arbejdere, der er herude. Ja. Sådan med Leis arbejdere, der er her. Har I set nogen traps, eller er de også vaultet? De er vaultet. Okay. Hvilken er mega nederen, der er så mange... Hans team kommer i en båd nu, Vest. Der er så mange get in våben. Ja, 2 bananer. Jeg kan boom våben. I spotter mig aldrig, drenge. Han død. Shotgun skud! Han er ikke noget liv. Den skader altså 100, den her køn. Gør den den? Hvad? Eller også var det fordi, jeg headshot. Jeg tror, det er måske... Okay, jeg blev lidt... Au! Laser. Han er på controller, ham der. Han skød 6, Famas skud, han ramte alle 6. Ja, okay. Nemt. Ja, jeg er ikke tilfreds. Ham han havde den gyldne domgun der, den gjorde jeg lige. Oi. Knocket. Nice. Get in! Kumbo! Det er det fint, kunne. Sikker? Nå, okay. Det var ikke meningen. Bimse. Jeg spiller lige noget metal der. Og... Jeg har sådan en her også. Holy shit, hvad er I på de... Nå, det er bare dit rap, der er guld, eller hvad? Men I hvad for noget? Prøv lige at tage din drone gun frem. Oh! Joj, den er golden! Åh! Oh. Hvor er min bue ikke golden? Haha! Wow. Den burde Jesper næsten holde den her, men det er min nu. Jeg kan rette med guld. Jesper er muted, men sådan der. Nå. Jeg tror, det er match. Jeg tror ikke noget om match. Der lå noget metal ud. Jeg tror, der er metal derinde. Jamen, det løber forbi, for jeg vidste, du siger så. Jeg har fået metallet. Ja. Nå.
prøver bare at accuse mig for alt muligt, jeg ikke har gjort. Jesper, han prøver bare at sige, jeg skal have flere match. Du rammer en shotgun, what? 3, 2, 1, go. Ramt begge to. Okay. En tækket. Er du klar igen? Nej, min bue er ikke klar. Knocket en. Okay. Bare get in på ham. Get in. Ja, ja, ja. Men jeg fik... Ja, den røg, når nakket aldrig af. Eller alle... Jeg ved ikke, hvor mange der var. Så man prøvede at holde væk, men nope. Den røg lige ind. Kom high five. Åh. GG. Så giv mig den. Så kom med den Victor McLider. Men vi skal lige ud af den. Ja. Er det den der helt guld paraply? Nej. Den er guld. Ish. Nå, okay. Wow. Skam. Ja. Jeg kunne da så fælde stående den med helt guld. Nå, okay, så den har sådan en mønster. Ja. Ja, og så siger han sådan en lille lyd, når man åbner den. Ah, det bliver en equip, ja. Jeg så Jesper, han, han var i en fight mod en. Til sådan en ved en til sidst. Så rammer han ham 20 med en shotgun, så falder han somehow ned og dør for all den. Ja. Jeg tror, han løb tør for match. Det må han ikke gjort. Så er sådan en bot. Kønne, var det en bot, det der? Nej, men han ramte mig også med at døde en, der står deroppe og skyder ned. Jeg er ikke på Bimses niveau endnu. Og hele holdet for incel. Ah. Hvor er det, Walden er? Ja, det er godt. Og den er åben. Wow. Der er C4 på Walden. Åh. Oh. Der sidder en anden. Sneaky Nina. Han har bare liv på days. Han er intet. Han er nok nu. Altså, jeg kan godt sige, det er måske lidt et joink, men det er også lidt sådan på at redde dit liv. Det er det biggeste joink nu, siden han er et OB. Ja, men det tænker jeg gerne lige hjælpe dig. Så kan du åbne de der kister og gå ind her. Kan jeg gå ind her nu? Kan du da? Ah. Når hvis man... Nej, men døren åbner automatisk. Ja, men der er også nogle døre, der ikke gør. Kan du åbne den der? De skyder ikke på mig. Wait, hvordan, hvor er den der henne? Der var en telefonboks derude. Hvor... Der. Er det... Jeg kan ikke finde ordet hvis, henne. Så hvis man er skjult, så... Hvad er det her? Aha, kan jeg åbne kisten? Der. Hvad er det her? Og så står... Så er reboot-vand bare sådan helt... Hvad har jeg gjort nu? Okay, Bimse, så du den der mærkelige ting, jeg stod og slog på? Ja. Power? Ja, den slår alle de der kameraer ud, så de ikke kan skyde på en. Nå. Wow! Åh! Oh. Den er også ny. Harpun! Ja. Åh, ja, okay. Nu bliver Jesper altså left behind der. De må lige vente med at fight. Det kan så ikke. Ja, X-snipe mig. Ja, X-snipe mig. Det er egentlig ved at snipe dem. Det var den sidste. Hey, det var den sidste. What the fuck? Hey, jeg har noget ikke. Boom! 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 Det er nogle flotte kasser, du har der, Saki. Du kigger stadig op for at se, om der er spørgsmål. Det er katten! Det er katten! Han har folk meget liv. Se kitty kitty. Nukt. Jeg havde gjort det. Nej, men han har da ikke nogen helst. Nej, men han havde den der piu-piu-gun. Men kan de komme... Kan vi ikke få venner på båden? Nej, okay. Om man kan lade? Jeg vil bare se, om jeg kunne få en ven med på båden. Det kunne jeg ikke. Men farvel! Det var lige mega fedt. Jeg tror faktisk, det var en fjern. Jeg tænkte, at vi er der med mad. Wait, what? Nå, nej, man. Hvad? Det er en flopper, men det er lige en svæver. Ja, men det er jo et fiskehul, der er lavet om, tror jeg. En lock for mere. Og så dolt. Jeg gider ikke komme med på den båd der. Nej, vi får krat i med vores båd. Hallo. Kan du hallo, kan du lade være med det? Kan du kan. Jeg gider ikke engang high five der. Wow. Oh no. Ja, Bimse. Jeg var lige til at byde med spillerhånden. Vi har ikke set en lama endnu, har vi? Mm,
Den laver de ikke på os den der. De fjerner. Ja, ikke fjerne det. Det er ikke vigtigt. Jesper, vi kun har landet derude jo. Ja. Har du set lama, Jesper? Nej, det har jeg ikke. Han får prøvet den første vej, selvfølgelig. Fuck off. Han død den ene. Vi har en rocket nu. En ram 114. 33 hvid derovre. Lidt mange på, man kan se med spiller. Han død. Inden på midten. Der er også en flopper der, den kan ikke. Jamen Kayla, vær når det er lige at spille for alt det der nok for sådan der. Da laver du ikke den der igen, kun af din lille svin. Yeah. What? What? Hvad fanden skete der der? Har I rockets? Det kan godt være. Jeg har 12. Jeg har 12. Okay. Tak for det. Ikke snipe mig, ikke snipe mig, ikke snipe mig. God til dig at kende. Jamen det er nemlig. Oh, hun har prøvet. Oh, han er oppe ned på mig. Kom op. Det var Det var kaotisk. Ja. Holy shit. Så. Nej, man kan ikke slå den stykker. What? Wait, what? Der er en derovre. Hvad er det? Hvad der? Han kom ud der. Det var fint af ham, for ja. Oh. Der er en af hende. Det er ikke så. Ja, det er ikke så. Nice. Jeg er helt. Jeg skal ikke droppe en miniskud, der er en minihjern. Nå, nej. Men, hvad? Wait, kommer du ikke tilbage? What? Hvad nu? Hvad? Jeg er ikke sikker på, at man kan... man kan have items ovenpå reboot-vænden, eller stå ovenpå den mere. What? Jeg har lige dræbt Jesper. Nej, Sagi. Det må man ikke, det der. Det kan man jo dø af. Vi havde en reboot kort, ikke? Jo, det synes jeg, der to. Nå, jeg går i graven med Jesper. Det var mærkeligt. I fik bimseskæld, det er lidt uheldigt. Men sådan er det jo. Happy New Year! Altså, så copyright strike os. Nå no, nej. Det har vi slået fra. Yep. Dumb bitch. Ej, Jesper er stadig mulig lige på, har du ikke? Jo. No. Jeg er ret sikker på, at jeg læste, at den hedder bare Heavy Sniper Rifle. Og de andre, de har jo et eller andet af det der agents navn i navnet. Det gør, man kan sidegrade en sniper. Nej. Nej, de tror jeg ikke, det. Jeg tror ikke. Det kan godt være. Upgrader et eller andet. What the fuck? Bimse i stilt. Smash kommer derovre ved busken. Okay. Jeg er ikke kortet for fanden. Nice. Jeg er kortet. Ja. Dagen jeg ikke rebooter Bimse. Jeg tror ikke, jeg har overlevet et game endnu. Nej, jeg har i hvert fald rebooter rigtig mange gange. Sidder ind dernede. Så er det derovre. Nokket. Ej, men han når lige til mig, altså. En dernede også. Han går op nu. Ja. Han har ramt 30 hvid. Jeg er Reza Bimse, så må I nakke folk. This is my duty. Kæft, jeg har Reza der mange gange i dag, Bimse. Ah, men... er den normal bolt her egentlig? Den har vi ikke set nu, har vi? Er det kun suppressed, der er der? Jo, den er der vist også. Den er... Jeg ser den i lilla. Det er sikkert den, man kan sidegrade nu til... Måske. I don't know. Jeg kommer med teorier, og det er overhovedet ikke sikkert rigtigt. Nok en. Det er... kan I udtale det navn der? For det kan jeg fandme ikke. Kød over, du ved dig. Ja, det er faktisk. En broken stadig. Ja. Hvad gør den her telefonboks i pladsen så? Kommer den over. Er en der skjold? Ja, den er nokket. Kæft, jeg er fancy. Ren er på taget. Så er vi i gang. Han har shield. Ja,
falder ned. Nej. Jeg ramte en hårdt. Død. Som om vi har prøvet det her før. Ja, et par gange allerede i det her game. Ramt to, men jeg fik ikke. Nej. Jeg har en dårlig. Ja, du kommer ned. Der var en oppe. Men jeg har ikke været, der var en del. I laser. Nej, han sidder stadig deroppe. Skal vi lande? Nej. Han lander herovre ved køen. Wow, han er... Yep. Der er ikke noget af traps mere, det er altid noget. Oh, dig. Okay. Han er 1-OB. Han er... Nice. Mange charges har den. Uendelig. Ja, prøv at se på den. Hov. Déjà vu, I've been in this place before. Wow, hold da. Jeg tror, jeg har været nukket 4 gange i den her. Jeg har racet dig 4 gange, tror jeg. Ja, vi bootet 2 gange. Stadig slurp truck, men vi mangler det ikke. Mangler 1 HP. Ja. Yeah. Kan man. Big shield. Hvad er Bimse? Heavy sniper? Nope. Har vi heavy sniper? Ah, okay. Nej. Bimse... Oh shit, jeg bliver laseret hen sydøst fra. Jesper, har du taget sløbvognen? Hvad har du? Ja. Yeah. Det er selvfølgelig du helt timing, Bimse. Du vælger at tage 90 fall damage bagefter. Det er super. Nej, ja, I skal væk, ellers er I døde. Jeg er døde. Hun lander på os. Det er selvfølgelig 30 som begge traps. Jeg kommer. Ja, det er helt holdt alene. Nok den ene. Skaldet den anden. Nice. Kom med grafter. En hernede, der ikke har noget skold, eller? Jeg skal have BMC. Jeg skal have BMC. Det er min tradition. Okay. BMC, det er tradition, det her. Ham der er derovre, han skyder på, han er det ikke. Er det 6. gang, Bimse? Han er lorte HP'er, mand. Jeg ved ikke mere end det. Jeg skyder min rocket nu, er du klar? Ej, den gang, det er så også, de er så også to maniacs, der bare kommer launchen ned ude på os. Men... Han er en. Ja, der er en her. Ouch. Ej, jeg havde når man kan trap, der er nogen, der bare vinder en box. Bimse, jeg siger ikke, du måske burde launch ud for at rest mig nu, hvor jeg kan rest dig så mange gange. Men... Ej, det er godt. Skal jeg gøre det? Ja, det er måske voldsomt at gøre nok. Hvor er min ordentlig? Oh, okay. Jeg kan ikke kende men jeg... Jeg sprang over på den. Oh, shit. Holy shit! Er du gal? Der er ikke med controller på toppen. Ja. Åh, oh, fuck, der var han. Jeg skal redde Bimse! Bimse! Ned min box! Nej! Åh. Oh. Jeg gik den ikke længere. Ej, han er slidt. Der er ikke noget der, der er vores. Den flygter. Why are you running? Okay, jeg grappler op på ham nu. Okay. Ja. Lad os blive for det, mate. Ej, så skulle den lade. Åh, han er jo. Sådan. Nice. Let's go. 8 nox. Prøv lige at tjekke din revive stats. okay. Mad stats. Revives 3. Reboot står der så ikke, for der var nok også 3. Eller 2. Og så tror jeg også, du blev revivet en af de andre, gør du ikke? Jeg kan ikke huske det. Jo, jeg kan ikke tjekke det, fordi... Nej. Jeg skal videre have noget at spise. Det er hårdt at løse mig. Jamen det er... Ja. Ej, jeg tror også, jeg holder en lille pause på den.